Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Denne gang så skal vi reagere til endnu en filmtrailer. Denne gang er det Black Adam Official Trailer for DC, obviously. Så det, vi får endelig en trailer. Den sidste first look ting vi så, det var jo sådan mere en forklaring på filmen og lidt historie bag fra The Rock af, men nu får vi endelig, og så tror jeg, at den der bliver vist, det var vist lidt af starten af filmen eller andet, sådan first viewing. Men nu får vi endelig en officiel trailer, og det har vi jo så ventet så meget på. Jeg kunne i hvert fald godt lide lidt af det, jeg så fra det der, en lille sneak peek, som de viste der i sidste trailer halvøje. Så ja, jeg tror de har gjort det. Jeg tror, hvorfor traileren kom lidt senere, var på grund af, at de skulle lige reshoot nogle af tingene. Så hvorfor de gjorde det, det kan jeg ikke helt huske, hvorfor de valgte at gøre det, men der er jo nok en god grund til det. Hvis I kan huske, hvad grunden er, så kan I jo skrive det ned i kommentarerne i hvert fald. Men jeg tror vist ikke så meget snak her. Jeg tror bare, vi skal gå direkte og se, hvad vi kan forvente os. Jeg så også på en anden YouTube-kanal fra Warner Bros. Eller officielle YouTube-kanal. Jeg tror, det er DC, jeg ser det fra. Ja, fra officielle DC's kanal. Men Warner Bros. Officielle YouTube-kanal, hvor de også har uploadet den her trailer. Der har de jo så skrevet officielle trailer 1. Så jeg går ud fra, at det betyder, at vi måske får en trailer 2 på et tidspunkt. Det bliver nok mod slutningen af sommer, kunne jeg forestille mig, fordi jeg tror, filmen udkommer til oktober, så der er jo lige lidt tid til filmen udkommer. Så vi kan jo sagt nok nå at få en trailer 2 i hvert fald. I hvert fald som minimum. Så ja. Igen, lad os bare gå direkte til sagen. Det var bare en lille strøgetanke, jeg havde der. Så let's go. Og traileren er jo sådan 2 minutter og 17 sekunder. Så det er fint nok langt punkt for en trailer. Men let's go. Black Adam. What have your powers ever given to you? Nothing but heartache. I was a slave until I died. Uh-huh. Then I was reborn a god. My son sacrificed his life to save me. Over fire! Oh, nice. Going. Now I kneel before no one. In this world, heroes. I feel the pain in my city wherever I go. And they're villains. Heroes don't kill people. Well, I do. Well, shit. Save this. My vision has shown me the future. You have two choices. You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior. Yeah. Ooh. That's up to you. Release is still. Behind you! Did he just catch a rocket? He caught a rocket. Oh. Gjorde det ondt? Eller gjorde det bare ham sur? Det var ondt. Black Adam. I en 20. oktober. Og reklamer for nogle comicbøger, ser det ud til. Noget graphics novel, det er DC Comics af graphics novel. God måde, så har man lidt at læse det inden da. Read where they all begin. DC Universe Infinity. Okay. Og så kan man kode ind der. undskyld. Men ja, det ser jo mega vildt ud. Altså, jeg kan huske, at de er nærmest næsten et helt år 10, tror jeg det var, at de har bygget den her film op her. Og den ser faktisk meget lovende ud. Så jeg tror også, Warner Bros. De er vist i gang med at omrokodere, hvad hedder det, DC-universet, og begynder at lave lidt af, hvad Marvel gør, har en person, som skal holde styr på,
på filmuniverset og sådan ting, så jeg tror, at så vidt jeg har forstået, så vil de vist gerne starte det DCU forfra, fordi nu er der bare sådan rodet med alt muligt, fordi nu ved man ikke om, okay, tilhører det det her univers, eller til det her univers, er det forskellige universer, eller er det samme sted, eller sker det samtidig, eller et eller andet, ja, eller hvilken connections har de forskellige ting til hinanden, så det er jo sådan lidt rodet i forhold til de MCU, og det tror jeg også, de vil prøve at bygge det op, og det er også derfor, de har prøvet at få fat i en, som der kan, jeg ved ikke, om de har, jeg kan ikke huske, om de har fået fat i en, men i hvert fald få fat i en, som der sørger for, at okay, nu står det sammen og holder øje med, om det hele er godt, og så videre, og så kan det være, at Warner Bros. De sådan chiller lidt mere med at lade ham, den ene person, styre det, og så lad os håbe, ham der skal have styr på det, han ved, hvad han laver, og ikke bare sådan, du ved, fucker op, eller gør, som Warner Bros. Har gjort, men nogle af de tidligere DC-film prøver at lave det mere, som om det er en, for eksempel prøve at lave det ligesom Marvel-film, hvor man tænker, jamen det er jo lidt forskelligt i forhold til Marvel og sådan nogle ting. Ja, og jeg tror også, The Rock, kan jeg huske, jeg så en quote, han sagde fra en interview, hvor han sagde, at han virkelig ville sørge for, at hans Black Adams univers, nu ved vi jo så ikke, om han er en kommer til at blive en main del af DM, eller DCU, men han er også virkelig klar på at hjælpe det, ikke kun hans Black Adams univers, men også hele DCU universet, så man kan da måske håbe, han er, kan måske være lidt en højere hånd for ham der skal nu, eller hende der, jeg kan ikke huske, om det er en mand eller en kvinde, der skal have styr på det nye DCU, og jeg tror, det var vist noget med det Flash-film, der skulle komme her, skulle hjælpe med at få det hele til at starte forfra, så det er jo selvfølgelig også lidt træt, fordi de får det med, fordi nu er jeg jo lidt bange for, at de tidligere film så bare bliver nytteløse og bare sådan, ja, yeah, what's the point med dem egentlig. Men man kan jo så sige, så hjælper det også med at få en frisk start, og man kan så håbe på, at det går bedre for de siger jo, fordi det er sådan mere eller mindre hit and miss efterhånden med deres film og sådan nogle ting. Selvom jeg har nydt mange af dem, på trods af, at der er mange, der har sagt, at de ikke kan lide det og sådan nogle ting. Og så forhåbentlig kan de også sådan få styr på, som at ligesom de også gjorde med Snack Snyder for eksempel, at Warner Bros. Har virkelig været sådan bag hans ryg hele tiden og bare sagt, nej, så skal du ikke gøre det, sådan skal det, og så, ja. Man kan virkelig håbe, at sådan ham den ene person, han får lavet et fint samarbejde med alt det, du ikke, så nu skal være lavet det fremtidige DCU-film og så videre, og sørge for, at der er et godt team imellem det. Ja, jeg ved ikke helt, om der er andet, jeg kan sådan sige her. Jeg håber i hvert fald, at det kommer til at være en god start, det her. Nu må vi jo så se, om... Selvfølgelig kan jo selvfølgelig også godt være, at de laver det sådan, at når man crasher mange af universerne sammen, og så lige pludselig får vi en med en univers, vi kommer til at fokusere på, som det nye DCU, og så kan det være, vi har, du ved, for nogle af dem, vi kender, og så noget videre fra tidligere DC-film og sådan noget. Og så videre. Ja, så det bliver også for spændende. Den ser i hvert fald meget god ud, den her i hvert fald, så den glæder jeg mig i hvert fald meget til at se. Jeg er rimelig hype på den her. Det er nok den DC-film, jeg nok er mest er hypet omkring i år i hvert fald. Og så muligvis også The Flash. Nu kan jeg ikke huske, om Flash den er så blevet rykket til næste år, eller slutningen af år, det kan jeg så ikke helt huske. Nej, det gjorde den, fordi den tror, den blev rykket til næste år. Det er Shazam, vi får vist, i stedet for. Den er vist blevet rykket til december, i stedet for sådan februar eller marts, eller hvornår den skulle udkomme normalt. Så det er jo egentlig meget fint, så den glæder mig også meget til at se. Jeg kunne godt lide den lidt mere anderledes tone, der nu var i den, selvom der mange, der var sådan lidt, nu er det jo nærmest ligesom, den er for komik-agtig i forhold til, det skal være en DC-film, men nu er det jo sådan, Shazam er jo ikke rigtig så en seriøs karakter, ikke hvad jeg sådan set af, jeg tror mere, det var Justice, han var sådan lidt mere seriøs, og så også den der lille de nye og, hvad hedder det, animerede DC-film og serie, han var måske også var lidt nervøs, men han var jo også, men nu er det også et barn, som der godt kan være lidt cocky og sådan nogle ting. Så. Men nu må vi se, hvad fremtiden bringer for DCU, altså, vi kan i hvert fald håbe, det går bedre, og at det ikke hvor de ikke prøver at gøre ligesom, blive en form for ny MCU, men prøver at lave deres eget, men selvfølgelig måske godt kan tage lidt idéer fra MCU, det vil jeg jo ikke have noget måde, de har gjort, men sådan prøver at bygge et univers op, som der, man kan se, okay, her er forskellen og sådan ting.
Men nu synes jeg, at jeg har snakket rimelig meget for den her gang. Så jeg tror i hvert fald, at jeg vil sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en thumbs up og kommenter også gerne ned i synsom-videoen og kommenter også gerne med i synsom-traileren. Ja, jeg vil egentlig meget gerne høre jeres mening om, om det er noget, I også glæder jer rigtigt til, eller I vil vente til, der måske kommer en anden trailer, eller er det en ting, det er ikke lige for mig, eller andet. Fortæl mig gerne jeres mening i nede i kommentarerne, jeg vil meget gerne høre om det. Og så har jeg også sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis du kunne lide, hvad du så, jamen så giv gerne et subscribe, det vil jeg gøre mig rigtig glad. Og jeg vil også sætte stor pris på, hvis du vil gå ind på min kanal og tjekke mine andre videoer ud. Så. Men ellers, så tror jeg bare, at det vil sige tak for denne gang, og jeg håber, vi ses igen i næste video. Så, hej hej!